God eftermiddag og velkommen til nyhederne. I dag greb regeringen ind og gjorde den nye skolereform til lov. Dermed er det nu slut med lockouten, og vores børn kan dermed komme i skole igen på mandag. Nu vil jeg byde velkommen til Frank Aaen fra Enhedslisten, som mener, at regeringen med deres indgreb ikke overholder den danske model. Velkommen Frank. Hvorfor mener du ikke, at regeringen overholder den danske model? Jamen det er da klart indgreb på vores unikke danske model, at regeringen vælger at gribe ind og afslutte forhandlingerne mellem to parter. Det er med til at svække tilliden til den danske model, at politikerne helt åbenlyst blander sig i det, der burde være en sag for arbejdsmarkedets parter. Lige nu er det lærerne, der står for skud, men hvem bliver de næste? Jeg mener da, at det var aftalt spil mellem KL og regeringen. Det virker som om, at det hele var aftalt spil mellem KL og regeringen. Det hele så ud som om, det var bestemt på forhånd. Det er helt uforståeligt for mig at være vidne til, at en socialdemokratisk ledet regering går forrest i kampen mod den danske model og de kollektive aftaler for de ansatte i den offentlige ledede sektor. Tak for det, Frank.